Lige se. Så må alle godt tage mad ud af munden, der sagt. Det er så meget flere. Det bliver Maria, fordi hun simpelthen ventede på det her øjeblik. Det er godt, Maria. Maria, jeg synes også, det er fint. I dag er Marias fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Og smiler hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til.